Velkommen til den her video. Det er fandme lang tid siden, jeg har siddet foran et kamera. Hvis I tænker, hvorfor jeg har benene oppe, eller sådan, eller bukserne oppe, sådan her, så er det fordi, jeg har fået en udfordring af en, der hedder Anders, på en stream af en af mine venner. Anders' kanal kommer til at stå lige der, og min vens min vens kanal kommer til at stå lige der. Så jeg skulle sidde her, så skulle jeg se, hvor lang tid jeg kunne have bukserne sådan her. Og lad os bare sætte tiden op nu. Der burde stå en tid, starter der. Nå, men vi kan da snakke om noget. Jeg kommer ikke til at sidde sådan så langt, jeg kommer til. Jeg kommer måske til at sætte en timelapse på. Og så kommer jeg måske til at klippe lidt i den, men tiden som nok der, tænker jeg, kommer til at være der hele tiden. Så I ved, jeg ikke snyder. Og så vil jeg bare starte timelapsen nu. Så tager jeg lige hurtigt ud af det her. Så lader jeg lige hurtigt 10 af dem. Så hvad skal jeg sige nu? Eller jeg ved faktisk ikke, hvor mange jeg tror. Der kommer nok et tal ting oppe i en af hjørnerne. Eller siderne. Hvor mange gange jeg har gjort det. For jeg talte ikke rigtigt. Det burde jeg måske have gjort. Men til det. Altså, nu ved jeg ikke. Altså, jeg kan gøre det her i flere timer. Men nu vil vi se, hvor røde mine ben bliver. For jeg tager nogle stramme bukser på, for jeg må ikke have nogle sovebukser på. Det kunne jeg gøre. Ved I hvad? Jeg kan lige sætte min ringlight på jer, så I får måske noget bedre lys. Det kunne måske være i dag, var det? Den er ikke åben. Den er ikke tændt endnu. Nej, det gør jeg nu. Der var forskeren. Så rykker jeg bare lidt af så jeg ikke se, jeg ikke snyder. Så kan jeg lige slutte den her fra solen. Sådan. Naturlig lys. Den er god. Super. Følg hvad den der trøje siger. Jeg kan ikke læse om det. Jeg kan ikke lige huske det. Ja, du det der gør det der rigtigt, ikke hvad der er nemt. Det står do that is right, not easy. Det står spejlet, for jeg tror jeg. Det er lang tid siden, jeg har lavet en video. Men det står om spejlet for mig, når jeg kigger ind
der. Så ja. Vi er 8 minutter inde. Vi sætter timelapse på, så I ikke på så kede jer. Men ved I hvad, vennerne? Hvis I lige så mig klikke der, fordi jeg gider at redigere det ud, så var det fordi jeg snød ikke. Nej. Jeg blev ikke nødt til at tage dem ned. Jeg blev nødt til at pille ved den her, for jeg kunne lave noget. Jeg glemte lige, at de stadigvæk er connected. Så kommer jeg til at trykke. De er stadigvæk connected så her. Så glemmer jeg lidt, at ved at jeg piller ved den, så kommer Google Assistent frem. For jeg filmer på min telefon. Uheldig ærlig. Uheldig af mig. Jeg tænker over det. Men ja. Så gør vi bare sådan her. Timelapse, så I ikke pøser kede jer. Godt hej. Jeg ved godt, at jeg laver alt muligt mærkeligt. Men jeg kan ikke følge med, og så lyder det mærkeligt. Så jeg snakker bare om, hvad jeg sidder her snart klokken er 12 og redigerer videre på den her video. Jeg startede på den her video sådan rigtig tidligt. Jeg har stadigvæk ikke redigeret den færdig. Jeg sidder og redigerer den færdig lige nu. Det kan man sætte de sidste touches, og så sidder jeg og lægger det her på nu. Og det har taget mig rigtig mange timer, og jeg håber I kan nyde videoen. Den var lidt lang tid. Overraskende i forhold til, hvor meget timelapse der er på. Men hvis I gad smide et like, og så lige gå over og se på de drengenes kanaler. Det vil virkelig støtte dem. Og så giver de også mig en klap på skulderen. Og det var det jeg vil sige. Men så vil jeg også lige pointere, at det kan godt være, at I sådan, at som nu, jeg stammer meget, men det er fordi, jeg ikke har været foran kamera i så lang tid. Det er mærkeligt at snakke til mig selv, og så begynder jeg at stamme, fordi jeg bliver nervøs. Det tror jeg også gør i mine gamle videoer. Det vil jeg bare gerne lige pointere. Og jeg sidder også meget roligt, men det er bare, jeg har rigtig meget energi i min krop, selvom jeg sidder her virkelig træt. Jeg sidder og vipper rundt. Og jeg vil bare lige sige, at jeg vil prøve at uploade bare lidt mere. Jeg har ikke uploadet lang tid, men det er ikke sådan, jeg uploader, ligesom også som jeg gjorde. Og jeg vil prøve at lægge flere videoer op, så for shorts. Og så lægge rigtig meget arbejde i dem. Og så vil jeg bare lige fortælle jer lidt om, at det her timelapse noget, det er sgu noget rodigt. Jeg har ikke fået gøre det helt ordentligt, hvis I tænker over det irriterende, ikke? Så er det fordi, at ellers vil videoen blive sådan 49 minutter lang. Det tænker jeg heller ikke gider. Sådan jeg har cuttet halvdelen af den, tror jeg nok. Og nu prøver jeg bare at snakke om alt muligt, men ja, hej. Jeg gør det igen. Imens jeg stillede jer, så kom jeg til at trykke på hvad? Fordi min fede hånd kom til at trykke på den. Jeg er træt. Nå, jeg henter min computer.
eller bærbar. Godt, så sidder vi lige bare her. Så skriver jeg lige noget, jeg måske kunne bruge til den. Jeg tænkte måske, jeg vil starte på en bog. Så vil jeg begynde at skrive lidt på starten af den. Jeg ved bare ikke, hvad den skal handle om. Ved I hvad? Jeg skriver ikke på en bog. Jeg skriver idéer til, jeg skriver til ChatGPT og spørger, hvad den tænker. Så. Nu tjekker vi bare lige efter det her. Er der mikrofon i den her? Jeg fik dem i går, så jeg har ikke læst på pakken. Og hvis ChatGPT ikke finder på nogle gode ting, så kunne I måske skrive i kommentarfeltet. Hvis I der kommer en ChatGPT 4, eller der er folk, der skriver på ChatGPT 4, er der overhovedet en 2'er og en 3'er? Man skal ikke tro på alt, hvad man ser på Google, vel? Godt. Nu er der sekunder. Ej, der er ikke sekunder. Der 108 7 sekunder faktisk, og det er faktisk mere end et minut. Så 3 minutter, det var en god idé. Jeg kan både få lys og min opladning. Så er det bare dobbelt i. Eller kan vi? Nå nej, det kan vi ikke. Glem hvad jeg sagde. Glem hvad jeg sagde. Virkelig ubehageligt. Jeg har bare lyst til at tage den ud nu. Jeg tror, vi er en time inden nu. Jeg ved det ikke. Jamen, så kan jeg lige så godt lukke den her ned igen. der blev bare mørkt. Jeg tror, jeg bliver nødt til at åbne døren. Eller... Ja, det kan jeg. Nej, jeg kører sådan her. Er det ikke? Det lukker lige heller, yes. Nu kan vi spille. Jeg har stoppet den ned, bare så I tror på mig. Vi sætter bare det samme som før. Jeg gør det her med en hånd, det er derfor. Måske skulle jeg gøre det med to. Det gør jeg nu. Og det virker stadigvæk ikke. Hvad fanden should I do? Maybe should I not do this? I stedet. Måske skulle jeg bare se. Ja, den her virker heller ikke mere.
Så... det her lort er bare i stykker. Og nu har den ikke noget vægt på sig. Så nu falder lortet bare. Så kan vi ikke spille. Nå, men fat i et eller andet en anden dag. Så hvis I gerne vil se mig spille Jedi, så gør I, skriv det. Ved du hvad, min ven? Du har sgu ret, jeg kunne ikke gøre det i så lang tid. Jeg bliver nødt til at tage dem af nu. Fuck, det gør ondt i mine ben. Det er meget sværere, end man faktisk tror. Og timeren er stoppet nu. Så det bliver den her time på skærmen her. Jeg lavede selv lydeffekter med min mund. Det er bare sej. Det var så langt, jeg nåede på det her lille eventyr.